I århundreder har mennesket ladet sig inspirere af naturen til at udvikle hjælpemidler, løse problemer og opfinde teknologi, der kan gøre livet lettere for os og forbedre vores levestandard. Vi har blandt andet lært at bruge hajens særlige hud til at formindske modstandskraften for vindmøller. Og vi har i dag glæde af Velcro, takket være bureplantens små kroge. Nu introducerer Timan en ny fejesugeteknologi, der er inspireret af to af naturens stærkeste kræfter. Vi har kombineret tornadoens sugekapacitet med vandets mægtige kræfter. Og resultatet? En ny standard for sugekraft og fejekapacitet. I forbindelse med T2, der har vi jo så fået recirkulering af vand, og det er ens betydende med, at vi kan skylle sugeslangen samtidig med, at vi kører, så den altid er rent. Den gamle T1-system, den kørte jo med tørsystem, og det betød, at når det var sådan, at det var en lille smule fugtig og klæbrig materialet, så ville det lægge sig i slangen. Men med T2, som det bliver skyllet rent hele tiden, der kan vi køre under betydeligt vanskelige forhold. Det vil sige, at vi behøver ikke at tage hensyn til vejret, når det er sådan, at vi skal ud og køre med fejesugeanlægget. Og det gør jo, at den bliver betydeligt mere anvendelig under alle forhold, og sæsonen for at feje, den bliver længere. Og det fungerer jo via naturens egne kræfter. Vi har lavet nogle luftkanaler ind i den bagerste del af sugemundstykket i nogle bestemte vinkler. Og det gør, at der kommer en roterende luftstrøm inde i sugemundstykket, når det er sådan, at der opstår vakuum. Og den der roterende luftstrøm, den virker ligesom en tornado. Den sætter materialet i sidebevægelse, og når det er i bevægelse, så kan det løftes. Og det bevirker jo, at vi får en stor kapacitet på vores sugemundstyk, og vi kan faktisk køre en kilometer hurtigere end nærmeste konkurrent, og med en fejebredde på 2 meter, så øger vi kapaciteten på en timand med 2.000 kvadratmeter i timen. Under kørsel der kan man jo så blive udsat for, at materialet er så tørt, til at det suger alt vandet. Og i den forbindelse der har vi mulighed for at lukke vandet over fra renvandstanken over i recirkuleringstanken under kørsel. Og på den måde så bliver man uafhængig af vand, når først man er kommet afsted. Af konkrete forbedringer på vores nye T2 fejesugeanlæg, der vil jeg først og fremmest fremhæve sugeeffekten er blevet forbedret væsentligt. Og støjniveauet i kabinen er jo helt unikt, samtidig med at støjniveauet ude omkring den omliggende støj er blevet minimeret. Så man kan dermed køre i boligområder uden at genere.
og benzinforbruget er kommet ned på et lavt niveau, helt ned til 4,1 liter. Og det resulterer jo i, at der bliver nogle utroligt lave driftsomkostninger. Og når vi snakker driftsomkostninger, så er der ikke noget gummi, som der er i forbindelse med sugehovedet. Så der giver vi 30 måneders slidgaranti på vores sugemonster, på selve sliddelen, som der kører ned imod asfalten. De to ting tilsammen gør jo, at det bliver en meget driftsøkonomisk maskine.